Jamen jeg tror den helt klare hemmelighed, det er sammenholdet, vi har her. Altså, vi er som en familie. Også de spillere, der kommer udenfra. Altså, det er også derfor, vi prøver, når vi får spillere ind, så prøver vi at få de spillere, som vi ved passer ind til vores omklædningsrum. Og det synes jeg, vi har ramt lige røven. Så det er sammenholdet, det, jeg tror, det er der, hvor den største succes er. Det betyder alt. Altså, klubben betyder alt. Det er også derfor, jeg har været her så mange år. Det er også derfor, jeg ikke har nogen kærester. Det er også derfor, jeg er blevet skilt. Jeg har i hvert fald en stor grund til det. Men det betyder alt. Det er som et ekstra barn. Jeg vil sige, at bare det, vi kan komme med i top 6, det er det, der er rigtig, rigtig vigtigt for os. Så vi ikke skal ligge og spille om det, vi plejer at ligge og spille om nedrykning. Så det vil være en forløsning. Og skulle vi så ligge til oprykning? Når det hele er slut, nu skal vi lige top 6 først selvfølgelig, ikke? Og skulle vi så ligge til en oprykning, så tager vi det med også. Skulle vi vinde pokalturneringen, så tager vi også det med. Så det er en rigtig spændende tid, vi går i møde.